Så er der sidste nyt fra Singlehand-serien her. Jeg prøver at filme lidt bagud, man kan ikke se ret meget. Det er blevet mørkt. Vi stiller meget af. Både bølge og vind. Så det betyder rent faktisk, at selvstyren lige nu kan tage over. Og det er jo herligt lige at få en pause. Det kan man heller ikke se, men jeg har fået gummistøvler på. Fået skiftet sandalerne ud. Det er lidt koldt, men der var ikke rigtig tid til at skifte. Fået en par kiks i lommen. Kaffen er desværre ved at være lunken, for ikke at sige kold. Men det er dejligt, at vinden er taget i dag. Smuk natsejlads her. Og selvom man nok ikke kan se det på kameraet, så er der faktisk forholdsvis lyst, når man nu tænker på, at det er nat. Men ja, det er nok for mørkt til at filme. Vi vender tilbage, når der er lyst. See you later. Så er vi tilbage igen. Det er nu ved at blive lyst. Jeg vil snakke huske, at jeg havde det sidste også, men nu er det faktisk ved at blive lyst, om ikke andet. Og der er ikke ret meget vind. Til gengæld så er der en helvedes masse sø. Især sådan en strømsø. Og det er næsten det værste lige nu. Man mangler lige sådan lidt power til ligesom at komme ordentligt igennem. Man ligger sådan og dingler lidt for meget nu her. Men må det ikke, at vi kommer i mål en gang? Det håber jeg. Hej hej. Så er missionen ved at være fuldført. Klokken den er 8:45. Det betyder, at jeg lige præcis har sejlet i 24 timer. Så hvis nogen spørger, hvor lang tid tager det grunden for at sejle fra Horsens til Marstrand, så tager det altså 24 timer. Skal jeg lige se ham der, han... Jeg vil lige se, hvad han gør. Det er når vi tager med selvstyre der. Og der har vi så indsejling til Marstrand. Ja, det er ikke smukt. Så længe skuden kan gå, så længe hjertet kan slå, så længe solen den glitrer på bølgerne. Hvem bliver sige før, at det er bedst? Det kunne være, at vi lige skulle kigge på det med sammen, så vi har det sort på hvidt. Det kan vi lige tænde for her. Og hvem har sagt, du kan tage det for givet, at jeg for dig kun er lykker i livet. Jeg kan dagen er endt, og du ser stjernerne til. Så tak for de dejlige tider er hent. For hvem har sagt netop du skal kunne høre og se, høre bølgernes pus og kunne synge. For hvem har sagt netop du skal kunne juble og le, og som fuglen på bølgerne gynge. Hvis man kigger her, så står der max speed 15,6 km. Husk at snart glinter klokken for og jeg så kun 14,1, så det må have været på et tidspunkt, hvor jeg faktisk ikke selv har løg. Men jeg kunne fandme heller ikke have løg indtil jeg blev med med kulmålen ned over bakken. Den 15,6. Det er lidt spændende, hvornår jeg slår det. Det ser altså nogensinde gør. Så skal jeg lige have mand med til at fast styre det. Men mens vi drømmer og danser ind i modgang. Det er et tilfælde, at vi lever, min ven, og kan danse til skønne melodier. Lad pengene få forblive, vi har livet i
Det er hermed bevist. Og det bygger på andre værdier. Ciao.